Hej Carsten, nu vil jeg så fremlægge min historieblog her, og ja, jeg har en problemformulering, der hedder, hvad skete der under industrialiseringen, og hvilken betydning havde det for fagbevægelsen. Jeg har taget et ekstra bilag med af en, der hedder Katrine G. Bjerregaard, der er historiker, som jeg kommer tilbage til senere. Og ja, sorry. Min første spørgsmål, eller problemstilling hedder, hvad kendetegnede arbejdsforholdene på landet i forhold til storbyerne under industrialiseringen? Og det skal lige siges, altså det der sker i industrialiseringen, det er, at man går fra det her landarbejde til ligesom mere mekanisk arbejde med damp og gas og så videre, og olie og kul og ja, så videre. Og det, i takt med det, så skete der også, at flere folk er flyttet til byen og begyndt at arbejde der i stedet for ude på landet, som kaldes urbanisering. Så det er meget sådan fra land til by-agtigt. Ja, og det beskriver det her billede godt, hvor det som de siger, at det blev opbygget gennem en stationsby, altså den her introducering i Horsens for eksempel, fordi der først var 118 huse, og man blev over 1000, man gik fra landet til byen. Og der kom meget arbejde, altså mange flere arbejdspladser, man lavede det kæmpe store fabrikker her, og der kom op til mod 1500 arbejdere i beskæftigelse i mange af de forskellige anlæg i byen. I bilag 2, hvor det så en kvinde fra 1927, hun fortæller så ligesom, hun kommer fra landet, og hun forklarer ligesom, hvordan at det er rigtig hårdt, det her arbejde, det laver på landet, og heroppe skriver hun også, at hendes mor var flittig, og hun får uden at passe hus, have og høns og ged og jeg ved ikke hvad, så var hun også med forarbejde til vævning. Så det er en masse arbejde at se til, det er ligesom det, der kategoriserer arbejde på landet, at man har en del at se til, fordi man skal også få mad, og så har man måske nogle køer, skal man gå ud og mælke dem, og så få mad til dem, men samtidig skal man sørge for, at sin høst er i orden, så jeg vil sige, at den helt store forskel på arbejde på landet og fabrikkerne, eller inde i byen, det er ligesom for det første forholdene, fordi at arbejderne på landet er ofte sæsondrevet, kunne man kalde det, at det er for eksempel om vinteren har I måske ikke nær så meget arbejde, som de har om sommeren, hvor de ligesom har en høst. Og det kan være, hvis nu ikke regner så meget som en høst, som for eksempel ikke gør det i år i Danmark, hvor der er en masse bønder, der brokker sig, så kan de ikke tjene så mange penge. På fabrikkerne derimod, der kan de tjene penge hele tiden. Og ligesom, ja, så den kører non-stop. Så der kan de få deres penge hele tiden, og de får løn, som måske det er en dårlige forhold, de har, i forhold til, hvad vi har i dag selvfølgelig. Dengang var det meget bedre. Jeg har så jeg skal se tid nu. Perfekt. Jeg har så et analyserende spørgsmål, der hedder, hvordan var situationen mellem arbejderne og arbejdsgiverfabrikkerne? Og det er det, som altså næsten hele det her, alle de her bilag handler om. Og det hele, altså faktisk alt, altså den her store diskussion, jeg ved ikke med hele Danmark, men i hvert fald i Horsens, bliver den startet op med, at der er en, der skriver et læserbrev i Socialisten, og det skal vi huske at være kildekritiske her, for det er bare en arbejder, det kunne egentlig være hvilket som helst, står hernede. En arbejder, det kunne være hvilket som helst, det kunne også bare være noget opdigtet noget, og det skriver ligesom med, at arbejderne er rigtig bange for at gå op til deres arbejdsgiver og ligesom snakke med dem og spørge dem til råds, eller hvad end det nu skal. Og så kommer der en lang seance, en masse forskellige svar fra alle de her forskellige blade, Amts Folkeblade og altså Socialisten igen og Horsens Avis. Og der altså det er lidt svært at være kildekritisk. Jo, det er ikke svært at være kildekritisk, men man skal huske at være kildekritisk over for det her, i forhold til at der ofte ikke er nogen afsender på alle dem her. Så bare Vejle Amts Folkeblad, der er ikke nogen forfatter. Og her skriver for eksempel også, at der har været 292 arbejdere skrevet under på den her, med at de har gode forhold på fabrikkerne. Så det er meget sådan forvirrende, kan man godt sige på nogle punkter. For eksempel har vi noget her på Vejle Amts Folkeblad, der fortæller om, at de er meget kritiske over for krom og goldsmith, som de her fabrikker er ejet af. Der står her, eller om rygtet taler sandt, det siger, at den ene fabriksejer en dag lod hele maskineriet standse, og kaldte alle arbejderne sammen i fabriksgården og spurgte dem, om de var tilfredse, og så svarede de selvfølgelig ja, og så kunne man ligesom have underskrevet på den her måde her. Så altså, de er meget delte, sker det meningerne om
Goldmans. Ja, og så altså, at arbejderne altså har en løn og til deres dygtighed og flid, så de får noget. Og så, jeg synes egentlig, altså for eksempel sådan et svar som det her, det er fuldstændig ligegyldigt, fordi det begynder at bare blive sådan noget socialisme-fis. Ikke at socialisme er ligegyldigt, det hedder bare, undskyld. Vi kører bare, det bliver bare politisk i forhold til, hvad det hele handler om lige pludselig. Synes jeg, selvfølgelig er de mod de her store kapitalister her. Men det er jo sådan en anden sag, kan man sige, synes jeg i hvert fald. Til sidst så, ja, altså, så skriver, altså her skriver, 2 sekunder, ja, og de bliver listen, altså, så kommer socialisten og siger, at der er masser, der kommer til de internationale arbejderforeninger og sådan noget, og så, det var åbenbart også sket, siger de alligevel, altså selvom de var tilfredse med deres arbejde på fabrikkerne, alligevel var der en stor del af arbejderne, der havde meldt sig i det internationale, hvor de så blev bedt om at melde sig ud igen af fabrikanterne, ellers ville de blive opsagt, og hvis de gjorde det, ville de faktisk få en lønforhøjelse på en 8 skilling om dagligt, ellers ville de ligesom blive afskedet, som jeg selv sagde. Så det var sådan noget, det kom sådan lidt politisk ind i alt det her med, at med arbejderen her og industrialiseringen. Og det var sådan, at så kom der sådan en kontrakt her frem med arbejdstider og opsigelse og så videre, og så skal man så skrive under på disse vilkår, tager jeg fra i dag arbejder hos de her, bla bla bla, underskrift, ja, og så det var sådan lidt kompliceret, altså fordi vi har 2 forskellige kilder, der siger 2 meget forskellige ting, men ja, så ja. Til sidst vil jeg komme ind på en diskuterende, der betyder, hvilken betydning har industrialisering for Danmark. Og det vil jeg bruge det her sidste. Og industrialiseringen har en kæmpe stor betydning for Danmark, fordi det betyder ligesom, at der kommer en masse arbejde i gang, og vi kan begynde at lave jernbaner og sejlruter, og ligesom skubbe gang i det. Det betyder så også, at vi ligesom begynder at få en masse fagforeninger, og der sker ting som for eksempel septemberforliget, og der, altså, det industrialisering, kan man sige, på en eller anden måde ender med, som det står her, som en rigtig vigtig sejr for fagbevægelsen, var, at de vandt kampen om døgnets indretning, det her 8+8+8, der betyder 8 timers arbejde, 8 timers fritid, 8 timers hvile, og det tog 30 års kamp, åbenbart, ja. Så ja, og det er jo bare en effekt af industrialiseringen, der er virkelig fedt, at det så ender med, at vi kan få gode forhold, og vi kan få arbejde, og men måske også, altså nu kan man jo i dag få arbejde mellem landet og fabrikkerne til at hænge sammen med, at dem på landet kører ting ind til deres fabrikker. Så det er jo virkelig fedt, at fagbevægelsen på den måde er blevet bygget op omkring industrialiseringen på mange punkter, og det så kommer til at fungere. Og ja, det tror jeg nogenlunde var det. Måske lidt forvirrende, det må du undskylde, hvis du synes det. Jeg håber, jeg godt kan gå omkring, og så må du bare have en god dag. Vi ses.